come to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. Endnu en gang er det ikke min verden, det drejer sig om. Det drejer sig om min gæstverden. Min gæst, ja, han er en kendt trommeslager her i Danmark. Han har spillet med nogle af de største bands, vi har hjemme. For at nævne et par af dem, Bamses Venner og i dag Candice. Velkommen til, Frank Thørsen. Tusind tak. Og udover det, så har du faktisk også dit helt eget studie også, ja, som vi skal snakke lidt om i dag. Ja. Har du beskæftiget dig med musik igennem hele dit liv? Stort set. Jeg havde den kæmpe store lykke at blive ramt af lynet, simpelthen. Jeg synes jo, at... Ikke sådan i bogstavelig forstand? Nej. Overført betydning. Jeg så lyset. Jeg synes jo i dag, når man... Jeg har tre døtre, som gerne ved, hvad de vil. På et tidspunkt arbejdede jeg også med unge, som var i den situation, de ikke rigtig vidste, hvad de ville, og skulle med deres liv og sådan noget. Og det var faktisk meget frustrerende. Så for mig var det en kæmpe lykke, og det er det stadigvæk den dag i dag, at jeg som 9-årig så lyset. Og det gjorde jeg på den måde, at jeg var til juletræsfest i Grundejerforeningen i den by, jeg boede i med mine forældre. Og det var alle raske drenge og piger. Og der var alting. Der var juletræ, og der var godteposer, og der var nissepiger, og fantastisk stemning på den her kro, som det blev holdt på. Jeg kommer ind i salen og op for enden bag ved juletræet. Der står der et nisseorkester. Og der var der så også en trommeslager. En mand, som sad, og han var faktisk godt polstret, og han svedte helt vanvittigt. Og sad bag ved det her trommesæt i hans hvide skjort, som var alt for stram. Og sad og spillede Ris Ras Fili Yong Gong Gong for fuld hammer. Og alle de andre drenge, de løb jo op foran og stod og spillede luftgitar. Der var også en guitarist. Men jeg stod simpelthen som lammet og kiggede på den her trommeslager og var fuldstændig paralyseret. Jeg har aldrig set noget så smukt. Jamen, altså, var det trommeslageren, vi snakker om, eller trommerne? Det var helheden. Men hvad er det, der fascinerer dig ved de der forbaskede trommer? Jamen, jeg ved det sgu ikke. Altså, men jeg blev simpelthen ramt. Altså, virkelig fuldstændig ramt. Så på vej hjem... Julegaverne var ikke blevet ønsket på det tidspunkt? Så. Nej. Jo, det var det nok, fordi det kan jeg ikke huske. Det var sådan set ikke det væsentlige lige der, fordi... Det der var pointen, det var, at altså, da vi sidder på vej hjem i bilen for den her juletræsfest, jeg sidder selvfølgelig på bagsædet og ruller rundt, for det gjorde man dengang, det var mange år siden, af begejstring, og så siger jeg, nu ved jeg, hvad jeg skal være, når jeg bliver stor. Og så siger min håbefulde far, nå, skal du være ingeniør? For det var han. Nej, jeg skal være trommeslager. Og det tror jeg nok var et... Der slukkes julelys. Ja, det var sådan en mavepuster, men... Men heldigvis så har jeg stadigvæk nogle super fede forældre, som tænkte om, så go for it, ikke? Så jeg har fødselsdag i januar, og til min fødselsdag, der fik jeg så en tromme. Og den har jeg taget med i dag. Det er simpelthen den? Den er simpelthen her. Er det den første for dig, Frank? Ja, den sælger jeg aldrig. Nej. Den blev ligesom det, der var den. Og der var kun råd til en tromme, simpelthen? Ja. En ting var, fordi mine forældre var studerende på det tidspunkt, så de havde simpelthen ikke kongens mønt. Men de fik fat i den der, faktisk en af min mors medstuderende, som også var på røven, som så solgte den der til min mor. Til billige penge, så der kunne købes penge, ja. Men det der var det sjove ved den, når jeg tænker tilbage, det var, at hvis du i dag var i samme situation, og så fik en tromme, så blev du, altså, hvad skal du med den, ikke? Altså, det er jo ingenting. Fordi i dag, der står der jo på alle skoler, alle gymnasier osv. osv., men også folkeskoler, der står der jo masser af trommesæt, masser af anlæg, der er alverdens ting. Så det er meget mere tilgængeligt. På den skole, jeg gik, der stod der over, helt over, altså i musiklokalet. Hvad årstal er vi tilbage fra? Jamen det er jo over 0, ikke? Over 1875. Ej, det har været i, nu skal jeg lige tænke på, 74, ikke? Ja, det var en anden tid. Det var det. Der skal man ønske sig noget. Altså, du får din tromme så hurtigt. Det er et privilegium. Altså, når jeg skulle på et eller andet, så kunne jeg vente 2-3 år, før jeg fik det. Ja, og så interesserede jeg mig ikke for det længere. Og hvis min mor ikke havde gået i klasse med ham der, så hun læste i socialrådgiver på det tidspunkt, så var det heller ikke sket. Det er jo rent tilfælde mange ting, ikke?
Men det, der egentlig var meget sjovt, når jeg tænker tilbage på det, det var, at det var okay, at jeg havde én tromme. For der var ikke nogen, der havde nogen. Vores musiklokale, der stod der jo stolerækker, og så var der nogle plancher med nogle violiner og nogle ting, og så kom der en ind, og så sad vi og sang i kor og sådan noget. Og så helt over det ene hjørne, der stod der sådan et Junior Pro 2, hed trommesættet, kan jeg huske. Det lignede sådan en nyfødt kald, der ikke rigtig kunne stå selv. Ikke? Der var ikke nogen, der vidste, hvordan man gjorde. Altså lærerne vidste heller ikke, hvordan man gjorde. Hvad skal det der? Så dagen efter min fødselsdag, så havde alle de andre drenge, de gik til akustisk guitar, fordi de var vilde med guitaristen, ikke? Så der var ikke så stor konkurrence på området for trommer? Der var ingen, der, i den by, jeg boede, der var ingen, der havde trommesæt. Ingen! Ja, det har der måske været en eller anden voksen, eller du ved, men i mit lag, der var der ikke nogen. Nej. Så ja, det var fantastisk. Så du var selvskrevet som trommeslager i banen? Vi lavede et band dagen efter. 7 akustiske guitar, og så mig på den der, med vores partisan og tør klæde henover, så den ikke spillede for højt. Og så var der også den anden ting, at i dag, så er der jo musik overalt, ikke? Og alle folk har, altså også børn har deres egen telefon og hører musik hele tiden. Det gjorde vi jo ikke. Jeg havde fået sådan en lille bitte kassettebåndoptager. Det er der heller ikke mange, der ved, hvad er længere, men det var der jo. Med sådan en lille bitte højtaler i, der kørte på batterier. Så når den var ved at gå ud, så begyndte det at køre langsommere. Det var sådan meget fedt, så kunne man høre, hvad det var, de spillede. Men det var det medie, der var, og der var én tv-kanal og alt sådan noget. Så du var ikke sådan overfodret. Så vi kunne spille 3 akkorder, ikke? Og så kunne jeg hakke lidt på den der. Og så sad vi der og spillede, jeg går af vejen mod Korsør. Det var Gaslyn dengang. Ja, og vi spillede Shake, Rattle and Roll og sådan nogle ting. Og det fede var, at vi synes faktisk, vi var nok faktisk lidt bedre end originalen. Ja, sådan var det jo. Så vi fik optur. Ikke? Det var ikke sådan, at der var en, der tog telefonen op og sagde, ej, prøv at høre, det er sådan her, den er. Det kunne vi jo ikke. Den kørte alligevel lidt for langsomt, det der kassetbånd, ikke? Ja, det var vi synes, det var stinkende fedt. Det er sjovt med de kassetbånd. Jeg husker, altså, det var også Gaslyn på det tidspunkt. For eksempel, der, ja. Jeg har med den der kassetbåndspiller, jeg følte, det virkelig var noget så sejt. Ja, ja. Men sig mig, Frank, en ting er jo, at man som 10-årig får den her smukke tromme, som jo holder sig rigtig godt. Ja, ja. Og så til man forfølger drømmen igennem de næste 8 år og siger, jeg skal være musiker. Ja. Var der ikke et tidspunkt undervejs, hvor punkt 1, at din far han lige lagde frem, det her med ingeniør, Frank, det kunne altså også være en glimrende uddannelse. Jo, det er faktisk først inden for det sidste par år, han sådan holdt lidt op med det. Han har begyndt at sige, nu er det skudt op for sent. Okay, det går vel. Ja, fordi det må have været, altså, de fleste familier har jo sådan lidt, altså dengang også, musiker, kan man nu også leve af det, og er det nu også fornuftigt, og er det ikke bedre at få en god, solid uddannelse? Hele tiden. Men ikke så meget udtalt derhjemme, der var det mere sådan diskussioner, ej, du skal altså også lave din lektie og sådan noget, for det gad jeg jo ikke, jeg gad kun at spille, ikke? Men det var mere for eksempel, du sad til en familiefest, og så du sidder ved siden af den der onkel, som du egentlig aldrig ser, eller et eller andet, ikke også, og han vender sig så om og siger, nå, hvad laver du så? Så havde du valget, ikke? Så kunne du sige, jeg er tromslærer, men jeg er kun 20 år, for eksempel, ikke også? Eller du kunne sige, jeg murer. Hvis du sagde, jeg murer, så var problemet bare, hvis han så sagde, det er jeg også. Ikke? Så, fordi det var jo ikke. Men nogle gange så sagde jeg det, bare for at slippe for den der med, nogle gange så sagde jeg, jeg er musiker. Jamen, hvad laver du? Jeg spiller trommer. Ja, kan man leve det? Og så gjorde de gerne det, at de vendte ryggen til. Og så snakkede du ikke mere med dem. Fordi der var de du tænkte, afskrevet. Ham der er simpelthen bare for langt ude, ikke? Ja, så er du ude. Ja. Og det levede jeg med i temmelig mange år, faktisk. Men altså, jeg havde fået lyst til at fortælle, at jeg flyttede hjemmefra, da jeg fyldte 18. Og det var super fedt, altså. Min far er alle tiders fyr, sådan noget der, men han havde godt set, at nu skulle der til at ske noget. Så lige inden jeg fyldte 18, så kom han hen til mig, og så sagde han, nu skal du høre her, der er plads til én mand i det her hus, og det er ikke dig. Ej, okay, så er vi så enige om, at nu skrev jeg. Det var fint. Men i god ro og orden, altså, de hjalp mig helt vildt, men det var bare... Så er det tid til, at du skulle have det værelse sted i byen. Ja, nu er det ud, ikke? Ja. Så lavede vi så en aftale. Jeg havde gået i gymnasiet, og det gjorde jeg sådan set lidt for deres skyld, men havde en super fed tid, og havde rigtig gode lærere, og jeg havde også endt også med at få en fantastisk musiklærer i folkeskolen, som hele tiden pustede til det her. Altså, han havde spillet med Peter Belli, og han var god til at fortælle historier, og
vi satte en musical op, og så han pustede hele tiden til det. I gymnasiet blev det pustet hårdere, og så går jeg ud i gymnasiet, og så flytter jeg jo så med det samme og sådan noget, og aftaler så egentlig med mine forældre, og også meget med mig selv. Nu giver jeg den fuld skrue i 2 år. Inden for de 2 år, så skal der være sket noget. Altså inden for musikken? Inden for musikken. Jeg giver en fuld skrue. Jeg laver ikke andet. Så hvad gjorde du? Jamen det, jeg gjorde, det var sådan set, at jeg tog en lærer. Du tog som en også lærer. Blev lidt min mentor. En meget karismatisk, klassisk uddannet fyr fra Norge, som bor i Aarhus. Og ham gik jeg så op til, og så var jeg egentlig på konservatoriet. Men dengang var der ikke noget, der hed rytmisk konservatoriet, så klassisk slagtøj. Altså det vil sige, det er rigtig meget lille trum, det er pauker, det er xylofoner og så videre. Så jeg lavede sådan et skema, jeg øvede 8 timer i løbet af dagen, sammen med dem og alene. Der øver man meget sådan intensivt på bare at lave en viol, for eksempel, ikke? Og ikke andet. Ja. Men indtil da, der har du bare spillet lidt småting, eller hvad? Ja. Man formodentlig udviklet dig på en eller anden måde som trommeslager også, ikke? Jo, men, altså, men det er jo hele tiden det der med, at du skal så finder du de tekniske færdigheder på plads, da du begynder hos ham læreren her? Ja, noget mere, vil jeg sige, ja. Ja, meget mere. Og med en meget, meget koncentreret i en bestemt retning. Der er nogle ting, du lærer simpelthen, ikke? Ja, men når du så er i lære her... Men altså igen, når du siger det der, så... Altså, jeg var jo heldig, fordi der var jeg både, som sagt, der var jo ikke nogen. Altså, jeg spillede bare 2 år i lære, for at lære at spille trommer, ikke? Hvad fanden ledte du? Nej, jeg spillede jo... Du var jo blevet smidt ud hjemmefra, ikke? Ja, det er rigtigt. Altså, jeg tog et job på et plejehjem. Som? Som forsanger til morgensang. Er det rigtigt? Ja. Og det var jo helt vildt sjovt, fordi jeg kunne faktisk ikke nogen som helst i de der sange. Og så var jeg til sådan en jobsamtale, og jeg kan huske, det var en meget varm sommerdag, og jeg cyklede derud. Og havde en alt for stor trøje på, så jeg svedte helt vildt, da jeg kom ud. Og så sidder der sådan en ældre frøken, som var forstander på det her plejehjem, med 50 ansatte eller sådan noget. Altså. Og så var jeg ind til et interview med hende, og så... Hun mente jo, ja, om jeg kunne synge, og om jeg måske kunne deltage lidt i morgengymnastikken, for det hang sammen med morgensangen. Så havde hun sådan en ærtepose, man skulle gøre sådan her med. Jamen, det gik okay, synes hun, at jeg kunne det. Og så kom vi så til det helt store, så giver hun mig en rundvisning, og vi kommer ind i sådan et meget smukt, den fine stue, ikke? Hvor at ud af vinduet, panoramavinduet, så er der et kæmpestort egetræ, ude i den her flotte have, der var til plejehjemmet. Og så står der så et klaver. Og så siger hun så, ja, her er så vores klaver. Og vi har lige fået det stemt, og så lavede hun lige den der dring. Og så gik hun hen og stillede sig med hænderne på ryggen, med ryggen til mig, og kiggede ud af vinduet. Spil for mig, sagde hun så. Og tænk bare, nu går det galt, ikke? Du spurgte ikke, om hun havde et par trommer. Alt det med ærteposen og hele, det var gået godt. Og så tænkte jeg bare, nå. Men jeg kunne kun én sang, og det var sådan en boogie-woogie ting. Så du kunne godt spille klaver? Så spillede jeg den fuld hammer i 2 minutter. Bang! Så jeg også tænkte bare, jamen alt eller intet, ikke? Og så stod hun bare fuldstændig urørlig over i det der vindue med ryggen til mig stadigvæk. Det var helt filmisk, ikke? Og så siger hun, ja. De ældre har nok godt af et spark bag i ny og næ. Du starter. Og så fik jeg det, så levede jeg det. Og så og du spillede ikke mere klaver, vel? Eller hvad? Nej, aldrig. Aldrig nogensinde. Vi sang Blæsten går frisk over Limfjordens vande. Det var en af yndlingsteksterne. Og der behøvede sig ikke klaver til. Nej. Ej, så var der mange senile, så de kunne alligevel ikke huske, at vi havde sunget den i går, så vi kunne godt tage den igen i dag. Og det var et pisse fedt job. Altså, det var virkelig godt. Og der tjente du sådan set til, at du kunne betale lidt leje og få aftensmad og mad på bordet. Ja, præcis. Men der skete jo det meget hurtigt, at... mens jeg rendte rundt op på det klassiske konservatorium og så videre og så videre, så læste jeg faktisk en bog en dag. Jeg havde det program, jeg øvede fra 8 til 16. Klokken 16 så gik jeg ned i, der øvede jeg klassisk. Klokken 16 gik jeg ned i en forretning i Aarhus, der hedder Drum City, hvor jeg hang ud og drak kaffe med de andre trommeslagere. Så sad vi der nørdede. Har du set den der nye lille tromme? Har du set bla bla bla? Har du hørt ham? Og bla bla bla. Og så købte jeg en bog dernede en dag af Liberty DeVito, som var trommeslager hos Billy Joel. Gik hjem, og så var programmet, når jeg var færdig dernede, så øvede jeg med et band om aftenen, hver dag. Et danseband eller?
Ja, nej, det var mere sådan et rockband om mandagen, og et soulband om tirsdagen, og et funkband om onsdagen. Så forskellige bands, ganske enkelt? Alle mulige forskellige bands. Bare for, jeg skulle bare suge til mig, og jeg ville bare lære noget, og løb rundt mellem øvelokaler, ikke? Og så læser jeg så den her bog derhjemme en dag, og der står der så, hvordan startede din karriere? Jo, men her var jeg startet som 10-årig med en lille tromme, og havde lært at spille march, og tjek. Det var bare et nissebane, det ikke? Det var bare, ja, men det var, ja, tjek, jeg er med dig her. Og så skrev han, ja, og så tog jeg mig en lærer, da jeg så begyndte at blive voksen, og lærte at spille viol, og lave alle de der fede ting. Tjek. Og jeg øvede med 8 timer om dagen. Tjek. Og så øvede jeg med forskellige orkester hver aften, fordi så kunne jeg lære nogle forskellige stilarter at kende. Tjek. Jeg tænkte mig, det er mig. Vejen er åben. Og hvor så er Billy Joel henne? Har du et nummer af stedet, hvis de mangler reserve? Ja, lige præcis. Så tænker jeg, så læser jeg videre, så står der. Og i min fritid hang jeg ud nede i min lokale trommeforretning og drak kaffe med de andre trommeslærere. Tjek. Alt er godt. Fantastisk. Blad er blad. Indtil en dag, står der så, en af mine kammerater siger til mig, du er da ikke rigtig klog. Hvad laver du nede i den trommeforretning? Du sidder sammen med andre trommeslærere. Hvis det er en af dem, der får et job, tror du, så de giver det til dig. Pling, sagde det inden i mit lille hoved. Så dagen efter var han så gået over i en guitarforretning og møder Billy Joel, som siger, jeg er på den, jeg mangler en trommeslager. Og han siger, jeg er trommeslager. Bum! Og gjorde du så det samme? Så gik dagen over efter gik jeg hen i noget, der hed Rockshoppen i Aarhus, som var sådan en forretning, som solgte både keyboards og lidt trommer og lidt guitar og lidt forskelligt. Og dag et, jeg går derind og siger, dengang var det meget sådan, man skulle ligesom lige ind, og så blev man altid budt på kaffe. Og man kunne meget nemt komme ud og sidde bagved og snakke lidt om, hvem er du så, og hvad vil du? Og det var ikke bare sådan, hvad skulle det være-agtigt, vel? Det er de forretninger også nødt til at have sådan en tilgang til tingene. Så jeg røg derud, og så sidder der sådan en fyr derude, som har et danseorkester, der hed Candy, som optrådte på alle de her danserestauranter, der var dengang. La Cabana, Romantica, alle de der steder, de findes ikke mere, hvor der var rødt plys over det hele. Men er det der, du skifter fra at spille i det her festmusikorkester? Ja, så går jeg ud. Det var meget baseret på, vi mødtes hver tirsdag nede i hans mors vaskekælder, ham jeg mødte der. Og så øvede vi de numre, der var nummer 1 på hitlisten om lørdagen. Det kunne vi dem til næste weekend. Og så kommer jeg så med Paul Krebs, som jo er originalt materiale, som var noget helt andet, som var en turné, som var, hvad skal man sige, mere baseret på, at du laver dine egne ting. Og det var jo klart en omvæltning. Det andet var jo total kopi altid, ikke? Og når du siger turné, så var det vel også sådan, så det altid var i afgrænsede perioder, ja, at man så laver man lige en turné i foråret, for eksempel, og i efteråret, så havde man nogle sommerkoncerter, ikke? Ja, for eksempel. Og så spillede jeg med alle mulige andre resten af tiden. Ja. Resten af året. Ja. Ja. Og så går det egentlig derudad i nogle år, og så på et tidspunkt, så det er faktisk den eneste gang i mit liv, jeg har tænkt, det fører ikke til noget, fordi jeg synes ikke rigtig, tingene skete for mig. Det var sådan en tid, hvor pladerne blev lavet, hvis de var store, så var de jo virkelig store. Altså solgt 200.000 eksemplarer og sådan noget der. Og det er som om, jeg kunne ikke rigtig komme igennem. Hver gang, at der skulle laves en ny plade, så blev der valgt, at der skulle kendte musikere på, fordi det var med til at brand forsangeren, eller med til at sælge produktet. Så det vil sige, at man skiftede trommeslageren ud for at have et navn på? Ja, eller hele bandet, ikke? Ja. Ja, det er selvfølgelig en træls situation. Så fik jeg det sådan lidt, det, jeg kan ikke, og jeg er ikke god nok, og det kommer aldrig til at ske. Og der gik jeg sådan set ned, og så tænkte jeg, nu tager jeg simpelthen en pause. Okay. Så tog jeg et år, hvor jeg var cykelsmed. Cykelsmed? Ja. Og hvor kom den lige fra? Min var far var cykelrytter, og jeg cyklede lidt som ung, og alt sådan noget ting. Så gør jeg det. Jeg vidste godt, hvordan cykel er sat sammen og sådan noget. Så tog jeg et år, hvor jeg var cykelsmed, og jeg spillede bare helt sindssygt mange jobs, og øvede mig overhovedet ikke derovre. Men alle ringede og sagde, vil du med at spille? Ja.
Men det er jo også en ting, for lige at vende tilbage, så var det jo en tendens, der var overalt, både i Danmark og i USA, resten af verden, hele verden. Det var jo sådan, at man et eller andet sted mente, at live-musikere, det var én ting, det er fint at live, men når det skulle laves til en plade, så skulle det være lidt mere tight, og så var det altså vigtigt, at man havde de her studiemusikere, der blev hyret ind. Det var ligesom om studiemusikeren, det var den, men det er også lidt til to discipliner, ikke også? Men det var bare, der var jo også, hvad hedder det, recession hedder det, i samfundet, altså alt blev ligesom trykket ned, ikke? Og det kan jeg mærke, ikke mærkes alle vegne. Det er det. Men anyway, så historien, der fortsætter, den er egentlig bare, at jeg så vælger at sige, nu bakker jeg simpelthen. Nu bliver jeg cykelsmed, spiller lidt for sjov. Og det kørte bare helt vildt, ikke? Altså, du fik lavet mange cykler det år. Ja, jamen, jeg spillede også en masse jobs. Men hvordan kommer du videre herfra? Så? Jamen, det der så sker, det er, at jeg rent faktisk møder en pige, som jeg også blev gift med dengang, og hende sagde, at jeg er ikke musiker, det er bare noget hyggeværk. Lejer, ikke? Der så hun blev skudt ind i det der ægteskab nærmest, altså. Hvad med? Der troede hun giftede sig med en cykelsmed, eller hvad? Ja, og så viste det sig at være en trommeslager. Men så sidder jeg faktisk en dag, og så ringer telefonen, og så altså helt, bare uden blå luft, jeg tager den. Og så siger han, det er Peter Stubb, jeg ringer fra Fenders, og vi skal have en ny trommeslager, vi vil gerne have dig med. Og hvad siger Frank så? Han siger bare, ja tak, det vil jeg gerne. Men jeg skal lige lappe en cykel først. Nej, så sagde jeg bare det job op. Og så spillede jeg 180 job året efter med Fender, så var med i Melodi Grand Prix. Det er vildt med eventyr, og det er det, hele det der. Ja. Banke på. Ja. Fantastisk. Og det var jo altså. Hvad sagde din daværende kæreste, skråstreg kone, til det på det tidspunkt? Det tror jeg ikke, hun synes var så sindssygt. Lige pludselig var du ikke hjemme i weekenden. Jeg var fuld af løgn, ja. En gang, ikke? Altid, altså. Ja. Ja. Men det var en oplevelse for dig at komme ud lige pludselig og have gang i den, og der kom penge på kontoen, og, og Fenders på det tidspunkt var jo en eller andet populærste. Du er med i den der, hvad skal man sige, det er jo ligesom at hoppe på en cirkushest. Ja. Når du så står af, så står du og kigger på det. Du vil egentlig gerne op igen, altså. Og det var blum, så var jeg der bare igen. Det var fedt. Og hvad får dig til at stoppe i Fenders? At, hvad skal man sige, jeg havde bare lyst til igen, at der skulle være noget mere. Jeg kunne ikke rigtig beskrive det. Hvad er det for mig til at stoppe? Det ved jeg altid. Får du bedre tilbud, eller? Nej, faktisk ikke. Ikke sådan lige med det samme, nej. Vi arbejdede sindssygt meget, men det kan jeg egentlig godt lide at gøre. Så lige nu kan jeg faktisk ikke svare på det. Men i hvert fald så. Hvad sker der så i dit liv? Jamen det der sker, det er jo, at jeg stopper i 95 og er kommet med, og jeg får et tilbud, som jeg kommer med på Slaget 12 på det tidspunkt, og vælger så at stoppe i Fenders. Og så spiller jeg cirka halvandet år med på Slaget 12, som også er turné virksomhed, altså det vil sige 25 sommerjob og 20 vinterjob, et eller andet, du ved, sådan noget. Og så mens jeg gør det, så kommer der så en lydmand hen til mig og spørger, og jeg kendte ham selvfølgelig godt, og jeg er stadigvæk super venner med ham, og siger, kunne du tænke dig at spille i et mere fast band? Ja, ja. Typisk mig, jeg siger bare, ja, ikke? Bring it on. Hvad mener du med mere fast? Ja, ja, men så vil han ikke sige, hvem det er, og det tog faktisk rigtig lang tid, et halvt år eller sådan noget, indtil jeg en dag bliver ringet op af en fyr forhus, der siger, at Bamses venner skal have en ny trommeslager, og jeg er hermed indkaldt til audition. Og det var så deres manager, som vi begge to også kender og så videre, men han havde jo sin stil, så typisk til sådan en audition, så bliver der valgt en 3-5 numre, som man skal kunne, og så lærer man 5 andre, som man tænker, det er fedt lige at kunne dem også, hvis de nu hiver det op af posen, ikke? Og det kunne jeg bare ikke få at vide, hvad det var. Så ringer jeg så til manageren og siger, hvad for nogle sange skal vi spille til den her audition? Ja, det er vist det. Hvad for nogle plader har du med Bamses venner? Men jeg havde ikke nogen. Men jeg havde så set en, der hed De 34 Største, eller sådan noget, nede på hylden nede i Føtex. Så sagde jeg, har den. Nå, men det er fint, dem spiller de alle sammen. Dem øver du bare. What? Så satte jeg mig sgu hjem og lærte 34 sange totalt stinkende udenad. Og kommer til den her audition, så viser det sig, at jeg er den eneste trommeslager, der er indkaldt til den her audition, ikke? Som jo er en jobsamtale, og du skal også både spille, men du skal også snakke lidt og sådan noget.
Og så spiller vi blandt andet Lillebåd, der gynger, selvfølgelig. Og den starter jo, som de fleste kender. Dun, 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 så kommer der et omkvæd, så kommer der et vers. Og så kommer der et omkvæd, så kommer der et vers mere. Og det vers, der er der kun store trommer og hi-hat. Så spiller bare tuk, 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 tuk. Det er sådan nede, ikke? Og så har vi spillet sangen. Og så sidder Flemming Bamse så ved siden af en af guitaristerne. Og så sidder han sådan lidt. Ja, yeah, siger han så. Det var sgu egentlig meget godt. Kigger op på guitaristen. Og guitaristen siger, ja, det var sgu en meget god idé. Og jeg tænker, hvad sker der nu, ikke? Du er jo også lidt nervøs, du er lidt oppe at køre, ikke også? Ja, det var sgu, det fungerede egentlig okay. Ja, det, ja. Og så sidder de sådan lidt, du ved, ikke også? Og så siger jeg så, undskyld, jeg er nødt til at spørge, hvad laver I grin med mig nu, eller jeg forstår det ikke helt, hvad sker der? Nej, men det var bare det der, i det værste der, det var sådan lidt, sådan plejer vi aldrig at gøre. Nå, det er sådan, den er på pladen, siger jeg så. Er det det, siger de så? Det var lige godt sat, så har de ikke spillet den sådan i 12 år eller et eller andet. Aldrig. Men det synes han jo så var fedt. Ja. Og så, så er det jo også en jobsamtale, så bliver selvfølgelig også spurgt om, om nogle ting. Kommer du til tiden? Og, spiller du kort? Spiller du kort, nemlig. Og sagde selvfølgelig bare ja. Og du havde aldrig spillet kort før? Jo, jeg havde spillet lidt vist med min mormor, heldigvis. Så jeg kunne sådan lige lidt, ikke også? Det var ikke sådan, at du skulle spørge, da du gik fra audition. Hvad er det for en kortspil, I spiller normalt? Nej, det vidste alle jo dengang. Men hold kæft, vi spillede kort, mand. Det var helt sindssygt. Det var et fast ritual, at når der var pause i Bamses Venner, så skulle du spille. Jeg kom jo i orkester sammen med min rigtig, rigtig nære ven, Peter Bødker, som vi også har tæt samarbejde med. I var til audition på samme tidspunkt? Vi var til audition samtidig, ja. Og han spillede keyboard. Og så spurgte de mig bagefter, hvem synes du, der skal spille over? Så sagde de, synes jeg, han skal. Okay, fedt. Så tog de ham. Altså, det var totalt mærkeligt, ikke? Så han fik ikke lov til at spille først? Du står der stinkende nervøs for at få jobbet, så spurgte de bare mig om alle mulige ting. Hvem synes du, der spillede godt? Det synes jeg, Peter gjorde. Han er min ven. Hold kæft, det var syret, ikke? Du sagde ikke, han var min ven. Nej, jeg synes, Peter han var fantastisk. Ja, nej, jeg ved det ikke. Men anyway, så kom vi med sammen, ikke? Ja. Og altså, det var så angstpræget at spille kort i starten. Vi spillede jo, vi stod på ude i Rigskov ved Flemming i den der gamle skolebus, vi kørte i, som kunne køre 80 km i timen. Det tager så lang tid at komme til Maribo. Det kan jeg forestille mig. Rigtig lang tid. Og spille kort hele vejen, og spille kun én melding, 9 vip, og ikke andet. Hele vejen. Og alle pauserne og hele vejen hjem. Altså hvis du lukkede øjnene, så fløj der bare kort rundt foran dig også. Men vi var så bange, fordi de andre var jo nogle gamle. Ikke også? Det er jo gavet i det. Er du sindssyg, mand? De kunne jo spille i søvne, ikke også? Og så, vi spillede om penge, men det var bare sådan noget, jeg tror, det hed toøresvest eller sådan noget. Men det var princippet. Ja. Og så var der sådan en regel med, at du vender det første kort, så er det så én sats. Vender det næste, så dobbelt op. Dobbelt op igen. Og så hvis det klør, så er det dobbelt op en gang til. Hvis du så er i modspil, jeg er nødt til at forklare det bare lige sådan lidt, så er modspil og har gode klør, så kan du slå i bordet, og så dobbler du op en gang til. Men du kan også tabe dobbelt. Nå, så sidder vi så i et spil, og vores skræk, det gik altid på at blive makker med Flemming. Han kunne ikke lide at tabe. Ah, ikke rigtigt. Så bliver jeg makker med Flemming i det her spil, og det klør i tredje vip. Det vil sige, det er den dyreste taks, du kan have, ikke også? Og så åbner jeg min kort, og jeg er bare fuldstændig, jeg har bare alle kløerne stort set, ikke også? Og så på den ene skulder, der sidder der så en og råber, dunk i bordet, dunk i bordet, du kan vinde dobbelt så meget, mand. Og så på den anden, ej, lad være, du kan tage dobbelt så meget, han bliver sindssyg, ikke? Og så tilbage, dunk, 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 og de kørte der. Og så lige pludselig, så spillede i gang, og så er jeg ikke dunket. Så vandt vi 64 kroner, ikke? Så var du helten. Ja! Jeg var lykkelig. Og kigger over på Flemming med strålende øjne og siger, nej, hvor var det godt. Så kigger han tilbage på mig. Sig mig en gang, siger han så. Hvorfor dunker du ikke, din idiot? Jamen, vi fandt jo 64 kroner. Ja, men vi går vundet 128! Og så rejste han sig op, gik ned bag i og lukkede sådan nogle skodder, han havde. Så vi ham ikke mere den dag. Pissur. Fantastisk. Frank, vi begynder at nærme os inde på det her program, men jeg bliver nødt til at tage dig ind i næste uge også og snakke lidt videre, fordi jeg kan se, at du har mange gode historier at fortælle. Hvad siger du til at komme tilbage? Ja, super. Perfekt. Dermed er vi nået frem til vejs ende af Welcome to My World i denne her uge. Men jeg håber, at I alle sammen kigger med igen i næste uge, hvor Frank Thøgersen vender tilbage. Welcome to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess,
still happen now and then. Step into my heart,